Morten Gren, så står vi her i Herlev Skøjtehal med Kim Ståhl på plakaten. Hvad betyder det for dig at være med sådan en aften her til at hylde Kim Ståhl? Ja, men det var en dag, der blev sat meget hurtigt i kalenderen, og alt andet blev sat til side, fordi selvfølgelig ville jeg være her. I dag, Kim har været en utrolig god kammerat igennem, ja, i hvert fald en 20 års tid, siden vi startede med at spille på juniorlandsholdet sammen tilbage i tiden. Så det har meget fortjent, synes jeg, at Kim han får sådan en dag i dag. Også fedt af Herlev omegn. Bakker sig meget op, kommer rigtig mange mennesker, og selvfølgelig også alle spillere, der rejser fra både nær og fjern til at stille op i aften. Alle dem, vi har snakket med, de har beskrevet det ishockeyhjerte, Kim Ståhl har. Er det sigende om ham både på isen og uden for isen, at han er en meget hjertevarm mand? Ja, det er han. Som jeg startede med at sige, en utrolig god kammerat, en utrolig loyal kammerat også. Og vi har gået igennem op- og nedture sammen og kender hinanden rigtig, rigtig godt. Så jeg er utrolig glad og utrolig stolt over at være her i dag for at hylde Kim, fordi som jeg sagde før, han, er der nogen, der har fortjent det danske ishockey, så er det helt sikkert ham. Hvis vi kigger på landsholdet, så du er jo en af de helt store, Kim Ståhl en af de andre. Hvad betydning har han for den fremfærd, dansk ishockey har internationalt set, altså nu snakker vi i landsholdsniveau, og det er jo nærmest med, at de begge to har været med fra dengang, det var mindre godt til det noget rigtig godt. Hvad betydning har Kim Ståhl haft for dansk landsholdsishockey? Jamen, kæmpe betydning. Han var efter min mening, var en lang overrække, hvor han var Danmarks bedste ishockeyspiller, og han var desværre meget skadet igennem sin karriere, men nogle af de VM-turneringer, han lagde op på toppen af sin karriere, var jo helt fantastisk, og en kæmpe rolle havde han, da vi røg op i A-gruppen, fra B-gruppen, og de første par sæsoner i A-gruppen også kæmpe præstationer, og vi så også på skærmen i dag blandt andet hans to mål mod USA. Det glemmer man jo aldrig. En kæmpe aften i dansk ishockey, og en aften, der altid vil være printet ind i dansk ishockey-historie, og Kim Ståhl er en af de allerstørste. Det mener jeg, i dag snakker man altid om NHL-spillere og frem og tilbage, men betydning for dansk ishockey og dansk ishockeys historie, hvor dansk ishockey er i dag, der kan du ikke komme ud om Kim Ståhl. Det er fuldstændig umuligt. Det er helt enig i, bare lige helt fra egen lever. Vi skal også høre dig. Du har kendt mig mange år, som du har været inde på. De andre, vi har spurgt om, der er det jo nærliggende at spørge en Kim Ståhl-anekdote, som du husker fra jeres tid sammen. Hvordan har du noget, du lige vil ryste op her med? Der har godt nok været mange gennem årene. Det behøver ikke være stor. Nej, men Kim, han er jo, altså han har altid været en fantastisk menneske, en fantastisk til at være afslappet uden for isen, og så når det vel tænder til, så er han bare klar. Altså, jamen, jeg kommer over, vi skulle spille en i optakten til vores første VM-turnering i A-gruppen, der skulle vi også til Finland og spille to træningskampe, og så på vej i bussen, der er han fuldstændig rundt på gulvet, fordi vi har været indenburet på et hotelværelse i, jeg ved ikke, hvor mange timer, og så lige pludselig får han bare flip i bussen på vej til kamp, og så tager han deodorant, og så hvad skal jeg gøre? Og sprøjter han vejen i munden, og alle, der har prøvet det, kan bare sige, at det gør mega ondt, ikke? Og så, hvad sker der? Og det er to timer før han isser i kamp. Men så når kampen gik i gang, så var han bare klar, ikke? Og det siger lidt om hans måde at leve på, og hans måde at drive sin ishockey-karriere. Han var en utrolig varm menneske, og det er han stadig selvfølgelig. Og utrolig humørspreder på holdene, men når pucken først blev smidt, så var han klar. Tak for tiden, og god fest i aften. Jo tak, det bliver en god en, det kan jeg love. Tak skyld, at vi står her med efterværende fra Kims testimonial her i Herlev. Først og fremmest, hvad betyder Kim Ståhl for en by som Herlev, og for en kultur, en klub som Herlev? Jamen, Kim er jo en Herlev-dreng, som er kendt også af dem, som ikke elsker ishockey. Kim er kendt af alle, og Kim er vældig af alle, fordi Kim er et menneske, som møder alle med nysgerrighed og venlighed. Kim er et menneske, som alle synes om, når de har mødt ham. Så dem, der elsker ishockey, elsker Kim, og dem, der ikke elsker ishockey, de elsker også Kim. Fordi vi kender ham alle sammen, og vi har fulgt ham, siden han var en lille dreng. Og 25 år senere, så slutter han her på sin egen hjemmebane. Og med alle de mennesker, der kom her i dag, det var jo kærlighed. Det er jo kærlighed til Kim, og kærlighed til klubben, og kærlighed til sporten. Det er, jeg synes faktisk, det er rørende. Ja, jeg er meget enig med at det er rørende, men det er også sådan lidt, at fordi det, ja, det er jo også hans kærlighed til klubben, og til Herlev, og til ja, byen og klubben, og alt det her. Så Kim kommer tilbage og laver, og kaster sin kærlighed og sin glans over Herlev igen. Det må du også være glad for og stolt af som borgmester for hele gildet, ikke? Jo, men altså Kims seneste tilbagekomst var med til at løfte klubben det sidste stykke, som sådan set måske var afgørende for, om vi skulle være her eller ikke være her. Så Kim har med sit personlige engagement været med til at løfte Herlev tilbage i Eliteserien, og lige nu jo faktisk ind i toppen af dansk ishockey. Det er vi jo super glade for. Så Kim har betydet utrolig meget, og det der er sagen, det er, så længe Kim har spillet ishockey også i udlandet, så har han jo altid kommet hjem, hils på drengene, de små, de store, og det vil sige alle i Herlev, som har interesseret sig for hockey.
ishockey, har set op til ham og haft en oplevelse af, at han var deres forbillede. Alle ville være som Kim, så Kim har betydet noget, også for alle de mennesker, alle de børn, som er vokset op her, og som spiller på førsteholdet i dag. De har jo også set op til Kim igennem mange år, så Kim betyder bare alverden for os, og derfor så er det så flot, at han har fået den her kamp, fordi det er jo også klubben og byens måde at sige tusind tak, Kim, for alt det, du har gjort for os. Men er det en del af Kims historie også? Altså, han var med til at bringe Danmark op i A-gruppen fra C-gruppen, og vi bider os fast der. Kommer han tilbage, som du selv siger, og har bragt Herlev op i toppen i May Final Four, når vi kommer ind i det nye år. Er det det, Kim han kan? Altså bringe noget gejst og noget ekstra spilleglæde og vilje? Kim er et kæmpe talent, og Kim har bidraget med det på alle de hold, han har spillet. Og så samtidig er han en person, som fylder et rum med positiv energi, og Kim er et menneske, som løfter dem, han er iblandt. Så er der ingen tvivl om, at de hold, Kim har spillet på, om det har været i Malmø, om det har været i Tyskland, om det har været i USA eller Japan, eller her i Herlev, han har løftet. Og det betyder jo alverden. Så Kim er med sin personlighed en gave til dansk ishockey. Den gave er desværre nu pakket fuldstændig op. Den er ikke længere en del af spillet på isen, men Kim vil altid være her. De spor, han har sat sig i Herlev, vil jo fortsat være her i vores by. Altså, vi har fulgt med i AVM efter AVM, og vi har holdt med Danmark, vi har hæppet på Danmark, men vi har lige så meget hæppet på Kim Ståhl. Så når Kim scorede for det danske landshold, så var det ligesom om, så jublede man jo dobbelt så meget, for Kim han er vores dreng. Nu har vi spurgt rigtig mange af hans tidligere holdkammerater, som var på isen i dag, om en lille anekdote. Nu har du også selv kendt Kim i rigtig mange år. Er der noget, du lige kan hive op af hatten? En sjov Kim-historie? Jamen, jeg kan bare sige, altså da Kim han var i Japan at spille, så var han hjemme på ferie, og han skulle tilbage til Japan, men han havde lyst til at komme op og banke på borgmesterens dør, og komme ind og få en snak, og så havde Kim en masse idéer til, hvordan den kulturelle berigelse, han havde oplevet i Japan, var noget, vi kunne omsætte til ting, som kunne gøre livet bedre for børn og unge i den her by, og skabe større fællesskab, sammenhæng og disciplin i vores samfund. Så Kim tænker hele tiden, uanset hvor han er i verden, på, hvordan kan jeg bringe det her med hjem og gå op til borgmesteren og sige, hey borgmester, jeg har en tanke, kunne vi ikke gøre noget ud af det her? Så Kim er et menneske, som hele tiden har haft Herlev med, og Kim er et menneske, som er altid villig til at give, og det kommer vi til at savne. Men nu kommer han så til at give, forhåbentlig på en masse andre måder, men vi kommer til at savne ham inde på den is, for der har også været noget helt særligt. Her til sidst, hvem er den største personlighed i Herlev? Er det Thomas Gyldal, eller er det Kim Ståhl? Det er Kim Ståhl. Tak for det. Selv tak. Kim Ståhl, sidste nat med klikken. Hvordan, ja. Hvordan var det derinde i dag? Ah, det var helt vildt. Jeg er meget forvirret, og ja, det har været meget rørende. Der var tårer og smil, og det var ligesom det kunne være. Jeg kunne ikke ønske det på nogen andre måde. Det persongalleri, der var derinde, det er jo selvfølgelig nogen, som du har været med til at udvælge over en lang karriere. Hvad siger det dig, at der er så mange mennesker, der gerne vil komme i aften for at hylde dig? Jamen, det er jo det, når man... Altså, man er, nu har jeg her skulle reflektere over ens karriere, det man har opnået personlige mål, og de meritter, man har fået med sejre med forskellige hold, og det, man har gjort. Men i bund og grund, så er man jo bare så glad for, at ishockey kan give en de venskaber og det kammerateri, som jeg har fået blevet beriget af, og det er livslangt. Det ser man den dag som i dag. Nogle har man spillet juniorhockey med, og nogle har man spillet landsholdshockey med, og ja, det er det, der er så fantastisk. Hallen er jo helt fyldt. Jeg hører rygter om, at Herlev Eagles spillede en vigtig kamp mod Rødovre her den anden dag, men der var flere mennesker i aften. Blandt andet også et par fra Schweiz og Tyskland. Ja. Hvad, altså, det er jo helt vildt, at der er nogen, der rejser 1000 km for at sige hej til Kim Ståhl. Hvordan får man det ind i som hårdhakket og hardhitter? Man bliver jo bare rørt. Det er jo utroligt, hvad sporten kan gøre. Og at det, man giver og det, man får, det er meget magisk. Det man bliver berørt, og jeg lige pludselig synes jeg ikke, at jeg har haft tid til at tænke over det, før man stod derude, og filmen knækkede nogle gange, når man lige så nogle specielle mennesker derude, og mange af spillerne. Alle, vi har snakket med i aften, har også beskrevet dig som en utrolig hjertevarm person, og som en, som har et stort hjerte. Jeg har læst noget om, at du måske overvejer at gå trænervejen. Er det dit hjerte skal bringe ishockey ind fremover, tror du? Ja, jeg har sagt til mig selv, at jeg vil have en lille pause, og det har jeg da haft nu 3-4 måneder. lige nu er jeg lidt angrebstræner for nogle af ungdomslandsholdene, og så skal jeg lige se, om jeg skal i gang med et kurser her efter jul. Jeg har lige noget andet, jeg skal afslutte lidt studier, jeg selv går med, så, men jeg udelukker det ikke, og nej, det er meget muligt, at jeg kommer til at blive hockey ind på en eller anden måde. Jeg ved, du er travlt, så bare til allersidst, så vil jeg gerne sige utroligt mange tak for oplevelserne, Kim. Tak, selv tak.